Vores projekt det går ud på, at vi gerne vil beskytte natur, miljø og klima, og samtidig skabe nogle grønne jobs og øge livskvaliteten i vores kommune. Vores projekt er jo sådan, det består af en overordnet grøn vækststrategi, og så har vi en række konkrete projekter under den. Og vores næste rigtig spændende projekt, det er, at vi nu renoverer vores gadelys, hvor EU har forlangt, at vi skal fjerne kviksølv, og samtidig mindsker vi vores energiforbrug med 30-50%, og vi får hele moderniseringen betalt via energibesparelser. Vi er ikke helt klar over, hvordan vi vil fejre prisen. Vi var jo ikke klar over, at vi ville vinde, men det vil vi tænke meget over her de næste par dage. Det er Middelfart Kommune, der vandt den store innovationspris, fordi de med deres projekt, som jo er udtryk for en flereårig målrettet innovationsindsats, har skabt gode resultater i form af, at det er en grøn vækstkommune, det er en klimadagsorden, som de understøtter, de har opnået international anerkendelse, det har skabt arbejdspladser i Middelfart Kommune, og det hele taget så har de skabt løbende hen over de senere år en lang række positive resultater for kommunen og for omegnen. Det spændende ved Middelfart Kommune er, at man har sat en dagsorden omkring det grønne område, og man har sat en dagsorden omkring klimatilpasning og energieffektivisering. Den har man fuldt strategisk i en årrække, og efterhånden er det blomstret til at både involvere offentlige og private partnerskaber, ny vækst og jobskabelse, med involvering af borgerne i en grøn kommune og en lang række aktiviteter, der gennemsyrer det, kommunen gør. Man har sparet penge, samtidig med, at man har skabt vækst, og det er noget, det vi rigtig gerne vil have mere af i det her samfund.